Vi... Oh. Nej, nej! Nej! Nej, nu sniks! Nej! Du snublede derovre! Nej, der var ikke engang knop. Det, det gode for ham, det er, at det er kun én Stan Smith, han ditcher. Den anden, den er fuldstændig, fuldstændig ren og perfekt. Okay? Måske mikrodoseringen var gået lidt galt. Ja, det er rigtigt. Der kan man lige google mikrodosering og manosuren i samme sætning. Det, jeg er glad for, Evie, her, det er, at din kommentering er faldet, og det synes jeg næsten, at vi skal kigge på igen. Nej! Nå, min sliks! Nej! Fuck, du snubbede derovre! Nej! Der var en eller anden knot. Ej, det er godt forsøgt. Altså, må jeg lige sige en anden ting? Når man siger sådan noget, ikke? Altså, der var en eller anden knot. Det er fordi, jeg prøver at skærme ham for den totale ydmygelse, jo. Det er for sent, jo. Det er for sent. Men du siger, der var en knot. Men det var fordi, jeg prøver ligesom at sige, at der var noget, der gjorde, at du faldt i åen. Og en knot, hvad er en knot? En knot i Jylland er jo en lille bunke jord. Naturligt. Eller... Yes. Det kan man også lige prøve at google. Så prøver jeg simpelthen ikke. Hvis du googler en knot, det er en kønssygdom. Jeg ved ikke. Jeg ved simpelthen, hvad der er.